I dag skal vi tale om, hvilket badekar du skal vælge. Der er hovedsageligt to forskellige typer. Jeg vil fortælle om fordelene og forskellene på begge slags. Følg med her. De to typer badekar, vi skal tale om i dag, er det traditionelle akrylbadekar og det nyere kompositbadekar. Jeg synes, vi skal starte med det traditionelle. Det første badekar, akrylbadekarret, det er lidt mere traditionelt og lidt mere økonomisk. Der er mange forskellige størrelser og muligheder med et akrylbadekar. Man kan vælge at mure det ind, man kan vælge at sætte fronter på, man kan vælge at sætte dem i hjørner og midt på væggen osv. De fås i mange størrelser, som sagt, og man kan få dem med et ryglæn, to ryglæn. Og ellers så er akrylbadekar bare det traditionelle og god for økonomien. Hvis man vil have noget mere med design, så skal man over i komposit, og det går vi over til nu. Nu er vi kommet til komposit. Komposit er bare mere lækkert. Fordi komposit bliver lavet på en anden måde end akrylbadekarrene, giver det, som I kan se her, flere muligheder. Man kan få dem runde, man kan få dem firkantede, man kan få dem til at stille op ad væg, og man kan få dem til at stille i hjørner. Generelt giver det bare flere moderne muligheder at lave et badekar af komposit. Som man ved, så kan alle badekar blive ridset i overfladen. En god fordel ved komposit er, at når det bliver ridset i overfladen, så kan man få en slibesvamp, tynd blød slibesvamp, man kan køre over, så man fjerner alle ridserne med det samme. Derudover så er mange bange for, at et komposit badekar bliver gul med tiden. Men et badekar som det her har 10 års garanti på farveægtheden. Det vil sige, at det er lige så vidt om 10 år, som det er, der du har fået. Som det allersidste, så er det vigtigt, at man sidder ordentligt i badekarret. Ligegyldigt om det er akryl eller komposit, så er I velkommen til at komme ud og prøve at sidde i vores badekar i butikken. Tak fordi I kiggede med.